den her ideen? Det er fordi, at jeg var i Grønland, og så tog vi en lille helikopter. Og det kan komme alle mulige og sige, fortælle mig alt muligt andet. Altså, det, for at sige det, det gider jeg overhovedet ikke høre på. Seriøst. Altså, jeg var faldet ned for en stol, da han fortalte mig, at hele mit lykort skiftede. Jeg synes, det var så sejt og så skræmmende. Hvad sker der? Det er derfor, det tager en time at sejle ud. That's the new Cox. Fuck, I love this building. Jeg tror ikke på, at de har det helt klart om 3 dage. Men at vi står i midten af ingenting og laver noget, der er ret vildt i forhold til, hvor det er. Der løber vand op med en pumpe, der ikke kører her.